Vi står her med en lille nyhed, en Safe Drive, som er den her trafikalarm, som nogen måske kender i forvejen. Det her, det er så den nye udgave, hvor den har fået et lidt større display på skærmen der. Der er også lidt flere muligheder i den her trafikalarm. Den advarer om fartkontroller. Den advarer om trafikhændelser, som sker ude midt i trafikken. Uheld eller noget lignende. Men den tager også sådan noget som skoleveje er kommet med ind over. Og den tager også faststående, altså stærkasser og så videre, så den advarer omkring fartkontrollen der. En lille enhed. Batteritid cirka et halvt år. Der er en USB-lader med i den. Nem at installere. Og det man gør, det er, at man simpelthen hugger den op på sin telefon via en app. Der kan man se, hvor man er henne på sit kort. Og ellers så har man alle mulige former for indstillinger, som man kan gøre her. Og der ser man så de forskellige ting, den kan med fartkontroller og uheld, kødannelser osv. Og faktisk også vejarbejde vil den kunne advare om. Sådan en lille fin enhed her, 595 kroner, og jeg synes, det er alle pengene værd. Det er en enkelt fartbøde eller et lille uheld eller noget, som man kan undgå, og så er man simpelthen informeret omkring trafikken. Så en lille lækker ting.